morgen får jeg en ny rigtig smuk i dag her i Bangling. Vi skal til Luang Prabang, og vi sidder her og venter på bussen, den kan være noget som helst, og alt det virker bare dejligt. Det er en skøn dag i dag. Det er en 4 timers tur derop, så ikke alt for lang tur. Og Luang Prabang skulle det altså være et endnu flottere sted end Bangling, så vi glæder os til at se det. And I don't know. Så fik vi klaret de første par timer mod Luang Prabang her, og vi har gør lige sådan en lille stop her på en rasteplads. Der er altså sindssygt varmt derude. Noget varmere end der har været på noget tidspunkt i Thailand, tror jeg. Ja. Så bliver der simpelthen dyrket yoga her under pausen. Vi er altså oppe i højderen her, og det er altså bare skyer der omkring mig. Og det er altså lige fra den ene yderlighed til den anden, fordi der er virkelig koldt deroppe. Jeg vil skyde på dig en 10 grader eller sådan noget. Det er alt for koldt til at lave t-shirt, som jeg går rundt i her. Men jeg tror snart vi ved at være der, det håber jeg. Jeg håber lige vi kommer ned ad bjerget. Jeg håber der er varmt lige. Når man får vange, så ser det i hvert fald rimelig stærkt ud. Men vej herop til det, det er sindssygt, jeg har nogensinde set så dårlig en vej før. Den var faktisk ringere end den, vi var døde på Kutau. Alt det her damp her, det kommer altså fra vores chauffør, der lige har været ude og hente en slange, og så skyller han lige bremserne for at få den kølet ned. Det er hårdt for sådan en bil her at køre ned ad et bjerg i så lang tid. Så kom vi til Luang Prabang, og ligesom på Kutau, så der hvor man bliver sat af, der er priserne mega høje for at tage en taxa ind til centrum. Så vi har valgt at gå derinde, der skulle være et par kilometer, og det er god motion med sådan et par rygsækker her på. I resttrav derinde. Det skulle ikke være mere end et par kilometer, så det skal nok gå. Så kom jeg så til Luang Prabang, og vi har fundet en fin restaurant her. Lige ud til selveste Mekongfloden her. Heroppe i det nordlige, eller stort set i midten af Laos, der er altså mega koldt. Okay, der er ikke mega koldt, det snakker ikke, altså vi snakker ikke frostgrad, ligesom der er i Danmark i øjeblikket. Vi snakker omkring 20 grader. Har køligt. Der er så køligt, så det ikke er helt behageligt at have en t-shirt på, som jeg faktisk har lige nu. Men det har du så ikke. Halv t-shirt. Men ja. Det er sgu mere lækkert at have en t-shirt. Det her er altså Luang Prabang Night Market. Luang Prabang, det er altså en rimelig stor by, og derfor så er der også Night Market. Det er der i hvilken som helst stor asiatisk by, tror jeg. Her er stort set alt, hvad man skal bruge, og en masse madmarked, og en masse tøjbod, og en masse lokale håndlavede ting og sådan noget. Så rigtig fint sted. På mange, det er faktisk en rigtig, rigtig stor by her i Laos. Jeg tror, det er en af de største. Jeg ved det faktisk ikke præcis, men jeg kunne forestille mig det. Det gik også lidt rundt tidligere. Det er faktisk rimelig civiliseret samfund, og gaderne er noget flottere, end hvad vi har set i resten af Laos, og alt det fungerer faktisk rigtig fint her i Luang Prabang. Dertil skal der også siges, at priserne er lidt højere. Vi var lige nede at spise, så der kom jeg med, hvad der svarede til 110 kroner, eller sådan en stil, cirka 100 kroner. Men lidt dyrere pris, end hvad vi havde været vant til de sidste 3 måneder. Men det vidste vi også på forhånd. Som en højtaler til iPhone, når man sætter den der, så runger den. Så kommer der lidt ekstra lyd ud, åbenbart. Det er meget smart. Det behøver ikke strømme. Jeg tror desværre, at vi er blevet naboer til en karaoke bar. Der er altså godt gang i en her ved siden af. Det er gratis koncert. Gratis koncert. Vi skal gå ind og swing med, i stedet for at lægge os til at sove. Jeg tror i hvert fald ikke, vi får noget søvn lige i forløbet. Godmorgen og velkommen til en ny dag her fra Luang Prabang i det nordlige Laos. Vi har fundet et nyt sted at bo, og hvilket hyggeligt sted. Prøv at se her. Dengang vi kom ind, der havde de sat lys op til os, og ellers bare gjort værelset rigtig fint. Nu er vi simpelthen lige blevet serveret shakes for, og frisk frugt. Virkelig et fint sted, og rigtig, rigtig flink personale der. Det er klart anbefalesværdigt. Jeg kan ikke huske, hvad hotellet hedder, men det vender jeg lige tilbage til. I dag skal vi altså lave noget, som jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til. Og faktisk var på min liste helt fra starten, da vi tog udrejse. Vi skal nok se Guangxi-vandfaldet. Og det skulle være et vandfald i flere forskellige niveauer, hvor at vandet i vandfaldet skulle være fuldstændig blåt. Så
bliver rigtig sjovt, og det glæder jeg mig virkelig meget til. Det har jeg virkelig set frem til den her dag her. Og til formålet har vi lejet en scooter. Vi var inde og spørge en masse steder, og det eneste sted, vi kunne finde en, det var altså her. Jeg var inde og spørge 5 steder, så vi får den her fine Scoopy her. På vej her ind til vandfaldet, der kommer man altså forbi sådan et Beer Rescue Center, hvor der er nogle store bjørn. Hvor går den sød. Det ser den danske. Prøv at se det vand her, så blot det er. Det er simpelthen for sindssygt. Ej, hvor er det flot. We were traveling the mountains just to find out. Er det koldt? Er det det? Her er Guangxi-vandfaldet. Jeg har aldrig nogensinde set så blot vand før i hele mit liv. Det er virkelig bare paradis. Det her F, hvor er der smukt. Jeg glemte at sætte mit kamera til lade i går, og det resulterer så i, at da vi var ude i Guangxi-anfaldet, der gik det tør på strøm, men vi oplevede ikke særlig meget mere, end det I så på film. Vi kørte stille og roligt hjemme efter, og så har jeg sat det til lade, og så har jeg lige fået oplevet en video, så alt det er godt. I dag, eller her til aften hedder det, der skal vi op på sin hill. Du kan bare se den lige her. Op på toppen af den bakke her. Og se solnedgangen fra, hvis vi ellers finder den. Den går snart ned, så jeg håber meget, vi kan nå at se det. Det ser ud som om, der er et godt stykke vej derinde til. Vi nåede altså desværre ikke solnedgangen, og vi er lidt for set på den, så vi har bestemt os for at gå ind og spise i stedet for. Så må vi trøst til at spise, når vi ikke kan komme op og se solnedgangen. But here I am, cause I'm in laying under palm trees waiting for the summer. Et virkelig super lækkert måltid mad. Og vores dessert, den hedder altså, at vi skal på markedet. Let's see. Under 2. verdenskrig, der var Laos et af de steder, der var rigtig, rigtig hårdt ramt. Og alle de ting, man kan se her, alle de souvenirs her, er lavet efterfølgende ud af både bomber og ud af benzintanke. Under Vietnamkrigen, der er en masse borgere her fra Laos og sad i nogle små landsbyer, hvor der bare blev smidt bomber rundt omkring. Og så sad de og lavede alle de her små skeer og små nøgleringe. Og de forbød faktisk at få lavet en forretning ud af det og tjene penge på krigen, hvis man kan sige det sådan. Godnat folk. Super, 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 mega, totalt vanvittigt fed dag i dag. Hvor vi har været ude at se Guangxi-vandfald. I morgen er endnu en dag her i Luang Prabang, hvor vi skal rundt og se nogle forskellige ting, der ligger omkring. Så vi ses i morgen. Godnat.